Mille. Det er simpelthen ballade med. Ja, hun er livlig. Det er ved at undulere den anden der. Her var Mille. Ej, Mille. Hej så. Hej hej. Hej med jer. Hej. Hvor er I søde. Jeg vil lige få øjne. Jeg vil få øjne. Har jeg prøvet at se bølle? Har Bølle også fået øjne? Bølle prøver. Se, hvor vi laver kunster derovre. Det er godt nok den, der er mest fremme i skoene. Hvor er Fedesen henne? Han ligger der sover derinde i det hele. Han er ligeglad. Ja, du skal ud på gården og lege, ikke? Sammen med Johan. Det er dit. Ja. Ikke nogen, der gider lege med den. Er der ingen, der gider lege med dig? Ej, det er sødt. Nå, hvor er det sødt for dig. Hvad skal du skal? Kisse, kisse. Det er også en handkat, du satte dig ovenpå, bare lige for at du ved det. Men så passer det jo meget godt. Ej, det kan vi så stås. Ja, sådan der. Det er misforståelse. Ja.